Det gælder ikke, når man betaler for det. Emil, når han går i byen og skal score, så scorer han kun efter de piger, der ligner fyre og piger. Jeg vil lige sige, at han er til pik. Og... Ja, bro. Han er biseksuel. Sygt meget biseksuel, det har jeg fået at vide. Så hvis han skal have en fyr, så skal vi en, der ligner ham selv. Han har sagt til mig. Det giver overhovedet ikke mening, at han render rundt med den, tror jeg. Jeg burde ikke tage den fra ham. Bro! Can I try? Jeg snakker rigtig meget lort. Hvem fanden er det, der snakker lort? Jeg er med idioten over til venstre. Vi tager lige en tår, fordi vi er meget fulde. Han er meget dårlig til at åbne, når han er. Bro! Jeg vil gerne sige, at jeg har fået lavet en pæn flok af flotte tatoveringer i år. Det er den måde, jeg holdt styr på dagene hernede fra. Første dag, så fik jeg lavet pisseflot planke. Anden dag, squirtle og slået søm i. Tredje dag, der fik jeg lavet tantop, elefant og Tarzan, som står og kigger ned i vandet, fordi han kan overhovedet ikke lide det. Det er pisseklamt, jo. Vandet er jo pisseklamt. Mindre der spurgte, jo. Isdanningerne er gratis! Det er det sygeste shit! I ferien, der har jeg fået det sygeste venskaber. Også selvom man kendte dem i forvejen, ikke også? Så når man drikker, man bliver lige det vildere. Bare spille Lasse Sommer. Jeg har forresten tatoveret hans navn på en ben. Det er en killing, hvor du tager Lasse Sommer. Han er vild med katte. Bro. Han er faktisk bro. Han er ikke særlig meget bro alligevel. Jeg vil sige, jeg har selv været sammen med en utrolig sød. Very sweet lady. Sexy lady. Men vi blev enige om, at det blev for meget, fordi jeg har måske for fuld til at måske fuldbyrde det samleje med hende. For det var velformuleret mig. Nede på strandstolen, jeg skal lige sige, jeg gik i på strandstolen, ikke, og alle aftener. Fordi så er man klar til fight night klokken. Jeg har måske fået 10 timer på 7 dage for at sove. Så resten af har jeg bare brugt for at drikke. Bro, vil du med i baren? Nej, jeg skal selv ikke nogen bar. Bro, jeg skutter. Giver du? Ja, jeg giver. Jeg vil sige, at jeg har desværre ikke noget med mission i år. Men næste år, revanche. Så jeg vil sige, at min mission hjemmefra i år, den har været at slå en vis. Jeg vil fandme gerne drikke mere end alle de andre, ikke om? Nu sidder jeg også her patte stiv. Jeg skal med pas, tror jeg. Åh, for helvede. Er du klar, hvor meget det går? Altså, i forhold til, hvad jeg forventede, så vil jeg sige, at min ferie har måske været alt for mangelfuld på det der spiritus. Ja, vi gør det meget pædagogisk, jeg råber jer op, og når jeg bliver råbt op... Nej, så skal man så holde i hånden og sådan noget. Du skal bare finde dit pas. Jeg kan ikke finde det. Og når I så er blevet råbt op, dem jeg råber op nu, de skal hen i den bus, der holder herom bagved. Er det modtaget? Smukt. Hvad laver han? Den er mega skæv, den her lort. Nå, jeg skal dem ud og flyve snart. Jeg har tænkt dig at få dem i lufthavnen. Jeg tror ikke, jeg tror helt sikkert. Rigtigt? Det er simpelthen lidt alkohol i det lort her. Man kan få noget nyt. Hola, señorita. Señoritas. Alkoholes en por favores. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå med det i lufthavnen, fordi allerede dengang vi skulle til afsted, der blev jeg sat på standby. Og det var efter, at jeg havde drukket 3 fadøl. Jeg håber, de er lidt mere large med reglerne hernede. Fordi ellers så tror jeg fandme ikke, han kommer med. Han er jo helt væk. Sov. Thomas Holsten er homo. Thomas Holsten er homo. Fordi fuck, han er dejlig. Holst. Jeg finder dig, Holst.
Bro.